...780 hyper. Så tror jeg da ellers godt lige, vi kan smide knallerklubben hjem med deres sygemaskinmotorer, hva'? Hold da op. Det her, det er en fed bil. Den bil her, den er faktisk så fed, så jeg vil faktisk hellere vise så meget andet, end det jeg har lavet. Måske genkender man den dejlige blå farve. Måske kombineret lidt med nogle røde farver. Vi har selvfølgelig fat i en Jesper Thyssen. Og wow, hvor er den bare flot. Er du sunshine. Men den anden side, den synes jeg personligt er meget pænere. Lad os kigge på den. Wow. Er du så lige ved mig? Nøj. Hvor er det flot. Så kan jeg altså putte nok så meget lys på. Det kommer altså ikke til at være nær så entusiastisk som det der super flotte malerarbejde. Men hvad har jeg lavet? Lys. Selvfølgelig. Altså. Ja. Det er jo ingenting. Altså. Kan jeg ikke hamle op med det her? Nå. Jamen bilen den er kommet hjem fra opbygger i Sverige, hvor det meste sådan set har været monteret. Der skulle bare trækkes nogle kabler, og det skulle tilsluttes. Men jeg kan tage æren for montagen af EPX-14'erne heroppe, og jeg kan tage æren for markeringslygterne heromme i spoileren. Alt andet, det var monteret. Jeg skulle bare lige trække lidt kabler, og så skulle jeg tilslutte. Altså, det er virkelig en lækker opbygning. Det er småt og godt, men super lækkert. Men altså, lidt lys kan bare ikke hamle op med det her flotte arbejde. Wow!